Hej, jeg er arbejdsløs. Jeg har lige kommet ud fra et møde her på jobcentret, og jeg har kun mødt nogle skidesøde mennesker. Og det synes jeg står i en kæmpe kontrast til det system, som politikerne har opbygget, hvor grundtanken er, at alle, der er syge og arbejdsløse, er luddovne snydepelse, som skal kontrolleres i hoved og røv for at finde ud af, om de nu står nok til rådighed for arbejdsmarkedet. Men hvem er det, der tjekker, om arbejdsmarkedet står til rådighed for de arbejdsløse? Hvorfor er det lige præcis, at de syge og dem, der er slidt, skal piskes til at arbejde mere og mere? At de gamle skal vente endnu flere år, før de går på pension? Og at folk skal knokle i et tempo, som gør flere og flere syge og stressede? Hvad er logikken i det? Når vi har set igennem mere end 100 år, at vores samfund bare er blevet rigere og rigere, selvom vi har sat arbejdstiden ned. Jeg synes, det er sund fornuft at sige, at en almindelig fuldt betalt arbejdsdag, den er på 6 timer, eller en arbejdsuge er på 30 timer. Vi er som samfund så rige, som vi aldrig nogensinde har været før. Er det ikke på tide, at vi begynder at passe lidt på os selv og hinanden? Det synes jeg er en god idé.